Thank you.
We'll be right back.
overkørsel, og så kan vi gøre op. Det synes vi også, men vi må bare møde 10. Har I været op ad den her? Ja, vi har. Vi har kørt rundt derinde, og der er kommet folk imod os, og folk har kørt samme vej som os. Så. Stadigvæk positiv. Nej. Hvad mener du med det? Jeg viser dig op over ingenting. Du siger din mening. Jeg har ikke lært, at man ikke skal.